Hej og velkommen til. Det her er min strikkepodcast, og jeg hedder Marie Hoff, og jeg er kvinden bag Hoff Knitting. Det her afsnit det kommer til at handle om strik og garn, lille smule om julemarkeder, og så vil jeg vise noget, jeg vil have strik på lige for tiden. Så kommer det også til at handle lidt om, om garnjuleklandre. Jeg har nemlig modtaget nogen, og så ellers sådan lidt, hvad jeg har haft gang i det sidste stykke tid. Der vil være lidt reklame for garn, fordi jeg er i gang med et projekt i samarbejde med Hobby. Men ellers så er resten altså betalt af mig, bare lige så I ved det. Først vil jeg fortælle lidt om, hvad jeg har lavet i den her uge. Jeg er jo stadigvæk i gang med at strikke på min evighedssweater her. Min Celeste sweater. Og jeg er simpelthen gået lidt i stå med den, fordi jeg har fundet i min håndled at strikke det garn, jeg har valgt. Det er lidt hårdere at strikke i, end det jeg plejer. Det er, der er som, jeg tror, der er lidt bomuld i. Det er sådan noget frilæret i en ukendt kvalitet. Der er vist lidt uld i, men jeg tror også, der er noget bomuld i. Og jeg er ikke særlig god til bomuld og så med at strikke. For jeg får simpelthen ondt i mit håndled, hvis det ikke er så elastisk garnet. Så derfor så er jeg ikke nået så langt, som jeg ellers ville. Fordi jeg stopper, når det begynder bare at gøre en lille bitte smule ondt. Men jeg kom ned til ribben. Jeg kommer til at lave helt om på den opskrift i forhold til, hvordan den egentlig lyder. Jeg har først lavet halsen anderledes, fordi den er til min datter, og hun kan bedre lide, at den er åben i halsen, end den her meget høje hals, som er på original opskriften. Så den har jeg lavet anderledes. Det er egentlig bare at gøre den kortere, og så lave den dobbelt. Så kom der lige en lille kat på besøg. Hils på Sammy. Han elsker at blive nusset, og vil gerne lige op på mit skød. Men det er der altså ikke lige plads til lige nu. Vi skal se, om han kan finde et andet sted lige at ligge. Nå, det var min kat. Han er halvt norsk skovkat, og er super sød og dejlig. Ja, men tilbage til sweateren. Min datter vil også gerne have, at den har en, den er kort, men har en lang ribkant her fornede. Så det gør jeg også. Jeg mangler ikke ret meget tilbage nu. Så er den færdig med at strikke rundt her i pullen. Og så skal jeg til ærmestrik. Og det glæder jeg mig til, fordi så skal jeg skifte over til strømpepinden. Og det tror jeg går lidt nemmere og bliver lidt bedre for mine hænder. Men nu må vi se. Jeg strikker den jo i restegarn. En tråd mohair og en tråd sådan strømpegarns, håndfarvegarns tykkelse. Og her i selve bundfarven, der strikker jeg den her lyserøde farve, og så sådan noget børstet alpaka, jeg havde til at ligge i sådan en råhvid. Men jeg aftaler med mig selv, at jeg strikker 5 omgange på den hver dag. Og så, nu taber jeg det hen her. Så. Og så bliver den færdig en gang på et tidspunkt, måske til jul. Den skal i hvert fald nok blive færdig. Spørgsmålet er bare lige, hvornår. Fordi jeg passer meget på min håndled. Jeg har før haft problemer med mit håndled, hvor det tog et halvt år, før jeg havde mulighed for at strikke rigtig igen. Så jeg passer rigtig meget på. Men den skal nok blive færdig på et tidspunkt. Man har altid nogle projekter, hvor man bruger lidt længere tid på det end andre. I gamle dage ville jeg nok... Der vil jeg nok tage og bare lægge det side, og så aldrig blive færdig med det. Men jeg er blevet bedre til med årene, sådan at få gjort tingene færdige, og så gør det på den her måde med at også give mig selv lov til at strikke på noget andet imens, men så simpelthen bare strikke en lille smule af gang, og så på et eller andet tidspunkt, så bliver det jo færdigt. Det kan godt være, at det tager et halvt år i stedet for et par uger, men det vigtigste er at blive færdig, og at det ikke bliver træls. For det er jo en hobby, der skal være rar og god hver dag. Det er jo ikke noget, der skal gøre en ked af det, eller stresset, eller at man får det i håndledet.
Så derfor strikker jeg lidt for den gang imellem. Og så, altså, så før eller siden, så er det færdigt. men ud af det, så strikker jeg jo også så på nogle andre ting. Jeg kæmper noget med min venteopskrift. Nu er jeg blevet tilfreds med, jeg viste sidste gang, jeg var i gang med at strikke venter. Nu er jeg blevet tilfreds med venstre hånds vente. Så nu er jeg gået i gang med at strikke højre hånds. Og selve opskriften, den skal jo, altså det skal jo virkelig beskrives meget tydeligt og klart, hvad det er, man, hvad det er, man skal. Og de to vanter bliver ikke ens, fordi jeg laver en til venstre hånd og en til højre hånd, for jeg kan godt lide, at der bliver plads til, til tommelfingeren. Men det skal beskrives, så det giver mening. Samtidig så er det også forskelligt, hvordan man tager ind, tager fra til fingrene, om det er højre eller venstre hånd. Så det, det hygger jeg mig med at, at finde ud af. Det, det skal nok gå. Jeg tænker, det er sådan en god opskrift, man kan gå til, hvis man, hvis man har en masse håndfarvet garn. Så vil man kunne strikke et par, par vanter, fingervanter, i stedet for bare en par strømper. Fordi når, man først, når først opskriften er klar, så er, den, så der er, jo ikke, så er de jo ikke svære at strikke. Så skal man bare følge dem. Det er mere det der med at lige regne ud, hvor mange masker, der skal være til hver finger, for eksempel. Så at skrive det ned, så det giver mening. Så det arbejder jeg lidt på. Jeg skal, kommer til at skal bruge nogle teststrikker til den, når den er, den er klar. Men det tager altså lige lidt tid endnu, kan jeg mærke. Jeg har ikke fået teststrikket så meget på sidste, efter jeg blev syg. Men jeg har lige fået gang i en, en teststrik igen. Jeg har lige bestilt garn, så jeg kan få teststrikket en sweater, jeg strikkede i sommers, med sådan noget mønster herop. Så den er nu er jeg ved at være klar til at få den ud i verden. Så og mit hoved kan også igen det her med at kunne rette en opskrift, uden det bliver alt for svært og abstrakt. Det kan jeg igen nu. Så nu er jeg klar til at få testet sådan rigtigt igen. Jeg har jo haft min julesweater som den seneste. Men jeg har faktisk en del opskrifter, der ligger, som egentlig kun venter på at blive testet og afprøvet. Og julesweateren var sådan lidt den her tweet. Så det var sådan lidt en afprøvning af, om jeg kunne igen. Og det lader til, det kan jeg godt nu. Så derfor så sætter jeg lidt mere gang i det. Med noget af alt det, jeg har haft liggende. Så der kommer nok en del nyt fra mig det næste stykke tid. Men stadigvæk, altså... når jeg ser en del, så er det jo stadigvæk sådan, det tager jo lang tid at blive testet og rettet og alt muligt. Jeg har jo ikke sendt noget test rigtigt de sidste halve års tid, så det er i gang nu. Og det starter med fingervanter, og så den jeg lige har sat i gang nu her. Jeg er i gang med at strikke en ny trøje i forbindelse med Black Friday, så vil Hobby, de vil gerne have en masse larm omkring, at de har Black Friday, og det her, det er den del, der er reklame. De vil gerne have en masse larm om, at der er Black Friday fra den 13. november, og hen til til Black Friday-dagen. Jeg kan ikke engang huske det lige nu. Så derfor så har de vil gerne have, at jeg strikket enten fandt på noget nyt, eller strikket noget, som allerede var opfundet, og derfor så tænkte jeg, er ret glad for den her Synara-sweater heromme. Men den er ikke min, det er min datters. Så nu strikker jeg en til mig selv. Og fordi det var Black Friday, så valgte jeg at strikke den i den her mørke farve. Sammen med den pink. Jeg har vendt op og ned på garnet den her gang. Så... bundfarven, det bliver det farveskiftende garn, og mønsterfarven bliver lavet i den her solid garn. Det er fordi, det tænkte jeg ikke over, da jeg lavede opskriften, men Winterglow garnet kommer i sådan nogle nøgler af 200 gram, hvorimod deres solid udgave, solid udgaven, kommer i nøgler af 100 gram. Det vil sige, der skal bruges ret meget, altså der skal bruges mindre garn, end du køber, når du så skal lave trøjen.
Det kan du komme bedre om ved, hvis du bruger den her som mønsterfarve i stedet for den her. Fordi du vil have nok garn til at strikke en børneudgave også, hvis du køber den her. Bare til at lave mønstret med. Så det er sådan lidt for at vise, at man altså også kan bytte rundt på det, og så bliver det stadigvæk flot, håber jeg. Ja, i hvert fald, det er svært at se i lyset, men jeg synes, farven er utroligt flot sammen. Og jeg glæder mig til sådan en mørk hverdagstrøje. Det her vinterglowgarn, det er et af mine yndlingsgarner ved Hobby, selvom det indeholder en del akryl. Men det indeholder også uld. Og det her med, at det er sådan let og luftigt. Og så er det slidstærkt. Altså, det fnuller ikke, og det bliver ikke træls, og det kan vaskes som maskine. Hvilket jo er ret smart, når man har tøj, der tit bliver beskidt. Og man kan også drikke det til børn, og så videre. Uden at, altså, det er blødt. Og selv mine to drenge, som er meget, meget uldsarte, de kan godt bruge garn. Altså, bruge tøj, der er strikket af det her garn. De er ellers meget, altså, der er næsten ikke noget, de kan bruge. Men lige det her, og det gør, at det er noget garn, jeg godt kan lide at strikke i. Og så har det det, som det andet garn, det i Celeste-sweateren, ikke har. Det giver sig en lille smule, og det glider lidt mere på pindene, så jeg får ikke ondt i min håndled, når jeg strikker i det. Så derfor er det et af mine yndlingsgarner. Selvom, hvis du spurgte mig for 10 år siden, ville jeg aldrig have anbefalet et garn, hvor der var akryl i. Men det er jo lidt ligesom strømpegarn. Der er jo også en lille smule akryl i, som gør det mere slidstærkt. Og det er det samme, der er gældende for det her. Der er sket meget på det område, siden jeg begyndte at strikke. Så det, I skal ikke lade jer afskrække af, at der står, der er akryl i. Fordi det er også det, der gør, at det har den her sådan lidt shine-effekt, en lille bit smule, og gør det sådan lidt ekstra flot og godt i brug. Det er i hvert fald noget, jeg er glad for at strikke i. Man kan også skifte ud til noget andet garn, hvis man hellere vil strikke i uld. Det skal bare kunne strikkes på pind 5. Men det er i hvert fald lige den, jeg hygger mig med at strikke lige for tiden. Man kan jo også strikke den i en børneudgave, men nu tænker jeg, nu strikker jeg den i størrelse mig, og det er en størrelse XL. Og så ser jeg, hvordan det bliver. Den får lidt mere kærlighed end den anden. Så mest af alt, så strikker jeg på vander, og så den her. Og så får den anden sweater, der den får lige lidt kærlighed ved siden af. Den blå sweater, jeg strikker i længjerns, den er sat lidt på pause lige nu, simpelthen fordi den er for mørk at sidde og strikke i. Så den venter jeg simpelthen med. Den sidder, eller ligger i sin pose, lige så fint, ind i min strikkekrog, og venter på at blive strikket i. Men den skal også nok blive færdig på et tidspunkt. Den er jo sådan lidt anderledes, der skriver jeg opskriften ned samtidig med, så den skal jo også have mulighed for at gå lidt i dybden med. Og jeg tager altid noter. Jeg skriver opskriften først, og så tager jeg noter løbende, så den skal jeg være lidt mere koncentreret omkring. Ellers så er jeg i gang med at kigge på min sky shawl, altså den her himmelsjal, lidt ligesom den her opskrift, fordi jeg kan se, at den er ikke helt korrekt. Så hvis du... hvis du er en af dem, som har købt den opskrift, så vær lige opmærksom på, at jeg sender en rettet udgave ud her i løbet af næste uge. Så den kommer til at give mere mening. Det er ikke så tit, at det sker, men den her gang, der er der altså for mange fejl i, til at jeg vil stå ved den. Så hvis du har købt den, så kan jeg se, hvem der har købt den, så skal jeg nok sende en mail ud med den rigtige... Det er det rigtige her i løbet af næste uge, når den er klar. Ja. Ellers så har jeg sat noget nyt til salg inde på min hjemmeside. I øvrigt. De her. Se. Maskemkør. I perle. Med forskellige farver. Og nogle med rav. Det gode ved rav, det er, at de er meget lette, så selvom det er til den store ring her,
så tynger de ikke dit strikketøj ned. Dem her, der er en lille kinesisk tiger på. Jeg kan overhovedet ikke se her. Jeg er ikke så god til at få kameraet til at fokusere. Man kan også få med rubin. Og dem kan man altså købe ind på min hjemmeside nu. Det er noget nyt med, at jeg sælger et fysisk produkt. De er lavet med ædelsten og halvledesten, som gerne skulle give noget ro og noget fordybelse, når du strikker. Jeg har allieret mig med min datter, som går meget op i det her med krystaller og sådan den slags, så hun har fortalt mig, hvad for nogen, der er gode og vil være gode til at have som, som maskemarkør. Så det er jo lige et forsøg på at prøve at lave noget nyt. Jeg har lavet mange af sådan nogle her igennem tiden. Og jeg kan godt lide at lave dem. Vældig hyggeligt. Og så kan jeg godt lide det her med, at nu kan få en ny ringe, som er større. Jeg sætter den på. Så de passer godt til ens til alle slags pinde. Og de er svejset sammen, de fleste af dem. Så de, der er ikke nogen tråde, der hænger fast nogen steder, når du strikker med dem. Ja. Så det var sådan lige, dem sidder vi og hygger os med at lave. Og finde perler til og sådan noget. Så hvis du har lyst til at få nogle nye fine maskemarkører, eller give dem en julegave, så kan du gå ind på Hofnetting og finde den der endnu. Du kan også gå ind på min Instagram, og så kan du være med i giveawayen om de her, og en valgfri opskrift ind fra min hjemmeside. Det kan du ind til på søndag. Så det var bare lige en opfordring hertil. Ja. Så er julemarkedsæsonen også begyndt, og vi har været ude på et eller andet lille julemarked ude i Jelling. Der er vist boder derude hele året omkring, året rundt, og så her i november, der er der nogle dage, hvor de sådan har decideret julemarked. Det er meget hyggeligt derude. Der er mange boder. Man kan købe nisser og alle mulige ting. Jeg har en svaghed for de her lidt gamle nisser. Min mormor havde sådan en slags her. Jeg har arvet nogle af dem, jeg har ikke dem alle sammen. Så hver gang jeg så finder dem rundt omkring på loppemarkedet, så kan jeg ikke lade være med at købe dem med hjem. Det er sådan lidt en svaghed. Men jeg synes, de er så søde. Så så en par her købte jeg med hjem. Og ellers så var det bare lidt hyggeligt at se alle de her boder og komme lidt i julestemning. Og sådan. Det, altså, jeg kan godt lide at gå på julemarkedet. Jeg har været på julemarkedet, der er lidt mere julet end det her, vil jeg sige. Men det var da hyggeligt nok. Jeg tænker, jeg overvejer lidt at tage til julemarkedet i fængslet i år. Men jeg ved simpelthen ikke om parkeringsmuligheden, om det er til at komme rundt, om det er til at parkere, og om der simpelthen er for mange mennesker. Det skal jeg lige overveje. Hvis du har været på markedet, så må du gerne skrive en kommentar, om det er overhovedet til at være i, om det er et sted, man kan have børn med også, eller om det kun er mest for voksne. Vi har også nogle gange været ude i Karens Minde ude i Grænsted, det er rigtig hyggeligt. Det er i hvert fald børnevenligt, men også noget mindre. I år overvejer vi lidt nogle af de her lidt større julemarkeder, men vi skal simpelthen lige finde ud af, om det kan lade sig gøre, om det er børnevenligt. Fordi vi kan vældig godt lide at gå på julemarkeder, men det skal også være rart for hele familien. Så hvis du har et julemarked i Jylland, du gerne vil anbefale, så skriv det endelig i kommentarfeltet. Så kan det være, at det er det dem, vi skal besøge. Jo, fordi altså, der er jo sådan et eller andet ved den her tid på året, den er noget særligt, men det er jo mest hyggeligt, hvis man kan julehygge sammen med andre, så det ikke er en selv, der bare julehygger, så er det bedre at kunne tage ud et sted, hvor der også er skruet helt op for julestemningen og mega hyggeligt. Men det er i hvert fald noget af det, jeg kommer til at bruge mine weekender på, sådan, ikke fordi vi tager på julemarkedet hver weekend, men
Men vi skal i hvert fald ud til et mere, eller to, hvis vi kan komme til det. Men det, vi skal lige vælge, hvad fag det skal være. Som det sidste, så har jeg også, nej, måske ikke lige det sidste, men jeg har jo modtaget garnjulekalenderer nu. Det tænker jeg, Janne også har efterhånden. Jeg håber, I kan dyre for at åbne dem. jeg har modtaget tre. En fra, nu siger jeg navnet forkert. Jeg skriver det lige ned, i stedet for at skrive det, eller sige det. Jernbar, et eller andet. Jeg skriver det lige, fordi jeg siger det altid forkert. Men der er fire fint indpakket julegaver, så at sige. Adventsgaver med garn i, kan jeg mærke. Og dem glæder jeg mig virkelig meget til at åbne. Det bliver mega hyggeligt at se, hvilket håndfarvet garn der er i dem her. Det lidt specielle er jo, at juleaften og fjerde søndag advent falder sammen i år. Så man skal også åbne gaver julemorgen der. Det bliver lidt sjovt at skulle prøve. Men det var den ene. Så har jeg også modtaget den fra midnatsstrik. Med den pakket ind i sådan noget fint silkepapir. Og det er jo den lille havfru-tema. Så nu saber jeg det hele, kan jeg mærke. Men det er simpelthen så fint pakket ind hernede i. Også fire forskellige slags. Og så skal jeg lige have sådan en ting ned fra gulvet her. Så var der også en lille ekstra ting med. Der var et lille fint kort med, hvor der står baggrunden for, hvorfor hun har valgt det, hun har valgt. Og så stod også, at der var et klistermærke med fra, og det er et ekstra ting fra hendes søster. Og så står der, at det her det er tegnet af Tit. Og det bliver jeg nødt til at gå ind og lige kigge en ekstra gang, fordi hende kender jeg. Hende er gået på tegneskolen med for mange år siden i Odense. Meget lille tegneskole. Jeg tror, vi var 5 elever eller sådan noget. Så det var lidt sjovt, at jeg var ikke klar over, at Nina var søster til Tit. Det gjorde det så lidt sjovt. Fordi så er verden godt nok ikke større. Tit, hun er også utrolig kreativ og dygtig, ligesom hendes søster. Hun er fantastisk til at tegne, og så lever hun af at være tatovør. Jeg skal ikke have en tatovering, men hvis jeg nogensinde skulle have en tatovering, så var hun den eneste i hele verden, der ville få lov til at tatovere på mig. Så det er bare sagt. fordi hun er så ekstremt dygtig og grundig og kreativ og sjov. Så det synes jeg lige var sådan ekstra sjovt, at verden alligevel ikke er større. Fordi det havde jeg havde ikke lige lagt to og to sammen der. men det er simpelthen hendes søster. Så den glæder jeg mig også til at åbne i år. Så har jeg, også modtaget julekalender fra Chunky Crea. Nu skal jeg lige sige det rigtigt. Og det bliver spændende. Den skal jeg glæde jer til at følge med i, fordi den gør jeg noget med, som jeg ellers ikke havde tænkt mig at gøre med nogen. Men den åbner jeg før tid og tager billeder af og filmer lidt. Og så laver jeg, der får du en opskrift med, så sørger jeg for at strikke op, så man kan se, hvad det rent faktisk er, man kan strikke ud af det, du får i julekalenderen. Det har jeg aftalt med hende på forhånd. Så der strikker jeg simpelthen de fire forskellige adventsgaver op, så man kan se, hvad det bliver til. Så det laver jeg en lille julespecial med. Jeg laver også omkring de andre kalendere her. Jeg skal lige finde ud af, hvornår jeg skal lægge dem ud, om det er passende at lægge dem ud søndag aften, eller hvornår, fordi jeg vil helst ikke spoil nogen og ødelægge jeres hygge omkring jeres egen juleklænder. Men jeg tænker, hvis jeg lægger dem ud om aftenen, der om søndagen, så har alle haft mulighed for at åbne deres gave. Men skriv endelig en lille kommentar med, hvad I tænker vil være det bedste. Jeg er ikke helt kommet i mål endnu med, hvornår jeg vil lægge det ud. Så jeg er åben for muligheder.
Det sidste, jeg lige vil fortælle om, det er, at jeg har været i Lego House med min søn. Og der prøvede jeg noget, der var... Altså, jeg ved ikke, om I kender Lego House. Men vi har været ude en del gange. Men, eller det har vi ikke. Vi har været ude 2 gange. Og vi burde have været ude en hel masse gange. Fordi det er et super godt sted for nogen, der godt kan lide Lego. Men det er 2 år siden, vi har været derude sidst. Og så tog vi altså derud, bare ham og mig her, i en dag. Hvor der ikke var så mange derude. Og hvor vi kunne gå rundt og prøve alle tingene. Så vi begge to kunne være i det, kan man sige. Og så prøvede jeg noget nyt. Vi spiste på restauranten, hvor man kan få robotter. Man skal ligesom samle sit mad, og så kan man få robotterne til at lave dit mad. Det er ligesom minifigurerne, der skal sørge for at lave dit mad. Det smager ganske udmærket mad derude, og man kan få suppleret op. Så hvis du kan spise mere af det, du får, så kan du få bedre og få mere. Så det er fair priser, og det smager super godt. Og så er det sjovt at have børn med. Så kunne man også lave sådan en lille figur, hvor man tegnede sit eget. Altså, hvordan deres trøje skulle se ud. Så, jeg har tegnet. Du kan ikke se det. Jeg ville ønske, at jeg kunne få den til at fokusere. Men jeg har tegnet mit eget lille logo, og lavet min egen lille hofnetting Marie Lego-figur med briller og det hele. Det havde de sådan en maskine, så kunne de få det tryk på, og så kom den ned. Det synes jeg var meget skægt. Jeg kan godt lide Lego. Så jeg var lidt oppe at køre over, at man kunne lave sådan en lille en her. Det var en super god tur. Det er ret dyrt at tage det ud. Men jeg synes også, det er pengene værd. I hvert fald, hvis du har et barn, der godt kan lide Lego. Eller hvis du selv er meget glad for Lego. Fordi man kan jo prøve alt muligt derude. Men det var i hvert fald lige det, jeg havde brugt min uge på. Nu skal jeg bruge resten af dagen på at strikke og gøre klar til weekend. I aften skal jeg ud og se en, der kommer sådan en forfatter, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder, men hun kommer her til byen, så hende skal ind og høre. Og så er det fredag i morgen og weekend, og jeg skal have gjort klar til, at vi kan få pyntet op i huset til jul. Det er så småt begyndt at være den tid af året, hvor man godt kan begynde at hænge en lille smule op. Vi har også fået en lyskæde op, man kan rigtig se det, men vi har lidt julepynt allerede. Men der skal lidt mere op. Vi kan godt lide at pynte op tidligt. Fordi, ja, jeg kan godt lide jul, og min mand kan godt lide jul, og vores børn kan godt lide jul. Så der er ikke nogen grund til ikke at julehygge lidt før tid. Men jeg skal nok holde det ud af kanalen her, så det ikke bliver alt for meget før december. Men det var det for den her gang. Tak fordi du så med. Husk at like og subscribe, og alt det der, skriv en kommentar. Gerne hvor du ser med fra, det er så hyggeligt. Og hvis du har strikket nogle af mine ting, så tag mig endelig, eller send et billede, eller gør noget, jeg bliver så glad. Og så var det for den her gang. Vi ses igen næste uge. Hej.